Hej, så er jeg tilbage med episode 11, må det blive til nu. Og ja, vi skal have to kampe som altid, så ser vi ikke. Håber, vi kan få gang i målscoren igen. Det var lidt træls i sidste episode. Lidt træls at optage den egentlig. Jeg er næsten lidt også træls, når den ellers blev lagt ud. Ja, det var lidt træls, at jeg ikke rigtig scorede nogle mål, synes jeg. Ja, afslutning. Ind og spille en kamp. Ja, jeg savner lidt næsten lidt at have musik på i spillet, men ja, som vi snakkede om i sidste episode, så laver de bare copyright ud over det hele YouTube, så. Skal sætte det lidt i jernhjørnen. Kunne det være en dejlig drømmestart. Så hvad laver du? Du skal ikke hoppe op foran mig, din storme mål. That one well. Det var nok sikkert det eneste, der ikke skulle ligge den her. Stadig vores. Når det er to gode hold, vi lige har haft spillet mod, eller gode hold, det er det selvfølgelig ikke, men i forhold til, hvordan vores hold er, så er det jo to rigtig gode, eller rigtig gode, to ganske, ganske udmærkede hold, hvor det her, det er så lige en lidt længere niveau. Åh, den er ikke god, den der. Bare, bare et lille gode kort. Så skal jeg bare lave mere dumt de næste 80 minutter. Så er det jo en holdning klift. Ej, mål, man har holdt den. Jeg er næsten lidt imponeret over målmanden. Jeg synes, vi lukker uhyre få mål ind, vil jeg sige. Eller det synes jeg i hvert fald, vi gør. I forhold til så godt et hold er vi jo heller ikke, så. Og jeg åbenbart slutter 50 spillere med dribling, åbenbart. Den gik ikke. Så skal du score, mand. What a twat. What an absolute twat. Lad os fortsætte. So far har vi da haft et par chancer på mål, så det er bedre end den sidste kamp i hvert fald. Nej. Jeg ville ikke lige fik et touch med den. Nej, men du er ikke skadet, vel? Hvad laver han? Nej, den er dårlig, mand. Så, giv mig bolden. Pis de folk ikke op til linjen. De var ellers lige i gang med at prøve at lave en kloster for at linjen. Så hvem var det egentlig, der vi mistede? Det var... pas. Nå, det var nede i vores venstre bak. Kan jeg se. Vi har jo lært en ny spiller at spille, så lad os antage, at det var venstre bak, vi tabte. Så skal vi ind i boksen, ind i boksen, ind i boksen. Kom nu ind i den boks, forbandede bøsse. Referee. Ja, sådan kunne du også gøre det. Good piece
Så ind i boksen med. Nej, det var ikke deres, det var ikke deres bold. Han sparker ind i mig. Okay, en eller anden løb hen til bolden, tager den altså. Tak. Tom Kearney. Montoya. Now the possibility for a cross. Oh, in goes the cross. It's out of harm's way. Takes the shot off. Corner here for Blackburn Rovers. Lige rettet af. Noget pis. Sådan er det jo nogle gange. Så er det helt. Lu, ud til fløden. Ja, man. Åh, det er godt, det der. Man kan se, at jeg laver løbet, men baggrunden bare venter på bolden, og så endelig får jeg den, og så bare lige ind med den. Fanden også, hvor tid vi kom i gang med at skrue igen. Så skal vi bare fortsætte nu, drenge. Også når man lige så på statsen der, at vi havde haft 6 skudmål, de har haft 0. De har ikke engang været i nærheden af at være tæt på vores mål, men det kommer de selvfølgelig sikkert noget, så skruer de, fordi mål, man laver langt dumt. Og så laver han ind over, lægger den ind over, lægger den ind over. Ej, han løber selv. Ej. Og så lægger han ind over. Nej, han tabte den. Heppe. Jeg er for lille. Jeg tror, jeg skal ned til Spanien eller noget. Det kan være, at jeg ender min karriere helt nede i Bayern München. Han har så ikke nede i Real Madrid. Måske Barcelona? Det lyder taktik, de egentlig spiller i spillet. Jeg tænker bare sådan, at alle andre de spiller, spiller sådan noget til 8-4-4-2. Hvis Barcelona også spiller 4-4-2, så er det fandme noget gældt. Back it goes. Tracy. Ah, så kan det sgu også være lige meget. Jeg gider ikke løbe mere noget. Godt tak. Kom så, Daniel. Ej, for pokker der, mand. Det er sgu. Millwall har scoret 1-1 mod Wigan. Det er altid afskåret, bare. Kom så, kom så, drenge. Referee! Så tag den, så få fat på den. Nej! Så tag den, store bus. Godt det der. Den stikning der, den var genial. Den så de ikke komme. Så bare uden målmanden. Så kører vi sgu igen. Kom så, drenge. Der var ikke en skid. Kom så, få noget styr på det lort der. Det er ham, der er vores nye trøst, der kom ind til den anden blev skadet. Jeg skulle lige tage galbo den der, det var derfor jeg havde trykket trækant.
så har de også en chance. 15 kampe, 13 mål, det er ikke nok. Skal vi se. Total next in goalkeepers. Kom, nu er vi i gang, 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 i gang. Away from his marker now. Nej. Det skulle bare spille det. Det var ikke godt nok det der. Det var det simpelthen ikke. Kom så, dreng. Ja. Kom nu. Masser af tid nu. Nej, du skal ikke kaste ind til mig. Jeg har for lille til det her forbandede spil. Så er træt til takler os hele tiden. Kun mig, der må takle. Godt det der. That's for you, babe. Sådan kunne man også gøre det. Så tror jeg, hvis vi var oppe på 15 mål i 15 gamle, tror jeg. Hvilket ville jeg endte med en fantastisk. Ah. Gutierrez! Oh. Få ham nu væk. Dræb ham, et eller andet. Hvad som helst. Nej, hold nu styr på dem. På ham, for os. På ham. Godt. Så væk med det. Ud til kanten, ja. Så op med den. Og så løber I bare sammen. Så op til næste mand. Der. Stik den, stik den, stik den, stik den. Nej. Krafthelvede tosser hele bunden. Godt det der. Nej. Så tag den, tag den, tag den, tag den. Kasse og nedskiftning. Så, ned. Hvor, styr på mig, skide godt. Nej, nej, hold nu op med det her. Godt det var. Det var ikke den bare, der skulle spille den stort. On to Egg Wheeler. Dommer! Hallo, mand. Få nu lige styr på den. Vi har vundet den kamp her. Det er bare ren og skær kosmetisk lige nu. Slut 3-0. This is how we party. Fooling with your body. Så er vi sgu tilbage i drømmen. Og velfortjent sejr til mig. Relation plus en. Pum pum pum. Støvlepakke 2. Kedeligt. Boldkontrol plus en. Dejligt. Hvad har vi ellers? Er der andre spændende ting? Ydersidespark. Nice. Udholdenhed. Nice. Nye kræfter. Nej. For pokker det, mand. Fedt, mand. Hej, jeg var man of the match.
Prøv at se, de havde et enkelt skud, og det er ingen af dem er på mål, og vi havde 9 skud og 6 på mål, så det er jo klart fortjent, lad os sige. Uden diskussion. Det er en lidt dum skade på ham. Kedeligt. Hej, jeg er blevet 74 nu. Blackburn Rovers 3, Barnsley 0. Nye kræfter, ydersvedspark. Jeg har ikke fået andre ting i billedet. Tror jeg ikke. Nej, ikke det. Sådan der. Så fik du også lige sat de ting på. Nå, det er bare til at score et mål. Jeg har scoret mere end rigeligt. Opnået målprocent på det. Ja, det er fint. Assist. Jeg kan ikke lave assist, når holdet er retideret. Altså, det er ikke mit problem. Boldkontrol på simpelthen siger på ugens hold. Nice. Indlæg du ser på grund af på ugens hold. Nice. Fedt. Dribling du ser. Ej. Langskud du ser. Det bliver da bare bedre og bedre det her. Skudkraft du ser. Ej, nu holder I. Nu må I holde op. Det er alt for meget. Tak, dreng. Ser du ser overblik du ser. Info, ændring i programmet. Vi har mange på en vores gamle løsninger. Bla bla bla. Tillykke. What the fuck do I care? Jeg må åbenbart ikke se. Jeg må ikke se Team of the Week. Nå, lad os spille en kamp mere og se hvad det bliver til. Mod Ipswich. Kom så drenge, vi kan gøre det her. Vi kan vinde The Championship. Kom nu. Nej, jeg gider ikke skyde afspark. Happy, skal vi se om den rammer noget som helst? Ej, det gjorde jeg sgu. Hvor pokker det, mand? Kom så, ikke gang til. Det er en sjov lille ting, jeg har lagt mærke til, nemlig man kan gøre. Man kan gå i offside, når der er, man, hvad hedder, når der er indkast, og så bliver den ikke dømt nemlig. Det vil sige, at jo længere indkast du kan tage, jo bedre, fordi så kan du have en spiller, der bare løber røvdybt ned i offside eksempelvis. Som jeg faktisk har gjort lige der, så ja. Og så kan man ellers sidde og hygge sig med det. Fordi så problemet er, at der er ikke nogen defender, der er nede, så kan man sige, at nu var vi så tæt på hvad hedder baglinjen, jeg ikke rigtig kunne gøre noget, men at man måske været på midt halvvejs på banen eller andet, når vi havde været tæt på forsvarskæden længere på banen, så havde jeg bare kunne løbe helt vejen bag om alting, fordi der ikke var nogen klart på at tage mig. Så kan man sige, den går ikke så meget i online eller mod andre, jo, fordi så ja, folk ved godt, hvad man laver. Tag nu sammen, drenge. Nu må I sgu ikke blive for selvsikker, bare fordi jeg lige sørger på at vinde en kamp. Det var sådan en friløber, det der. Op langs siden, ja. Et eller andet, altså. Jeg var offside, det er lige meget. Ej, den gik i mål! Kom så, drenge.
Hvad fanden er det for en sideskift her, altså? Hvad skal jeg se for? Hvad fanden var det? Må du kraftigt tage dig sammen derovre, din store bøs. Ned med ham, tak, og så afsted med bolden, et eller andet. Ikke ud over med linjen med bolden, jo vel. Stor gorilla. Ej, han kaster langt. Ej, hvor pokker den her. Det var der ingen, der så på den. En ting, jeg synes, der er lidt træls med, hvad hedder animationen, eller hvis man kalder det i spillet, at jeg ikke for eksempel kan få det til at fake lige, at jeg kaster den langt, og så kaster den kort i stedet for, eller sådan noget lignende. Eller omvendt, hvordan skal selvfølgelig kan man sige. Det er svært at få til lige nu kaste kort, og så pludselig bare kaste langt, men... Sådan det er, at man kunne få det til at ligne, man laver noget andet, end man egentlig gør. Ja, hvis I ved, hvad jeg mener. Eller også sådan, at man pludselig skifter retning i et indkast, for du kan jo sagtens lige bare vente om, og lige dreje til den anden side, når du i virkeligheden tager et indkast. Så det kunne være meget fedt, hvis man også kunne det i spillet, jo. I stedet for det der med, at når du først har valgt den, så er du tvunget, og så rykker de alle deres spillere om, og så er det bare lige meget, og så er det bare tough luck. Ej, ref, hold nu op. Jeg var lige på stregen, jo. Det er lige meget, ja. Defensiv, vi skal ikke, være defensiv. Ref, det... Ref. Vi skal ikke træne, ikke ref nu. Det er stadig allesammens skyld. Pas nu på med de taklinger der. Så, kom så. Du var way too hard. Kom så. Hvad fanden er det for noget? Det kan godt være noget svært, men nej, lad være med sådan noget pjat der. Vi gider det ikke, altså. Referee. Så kom nu op med dig igen, din strukkes. Den lille pøs er det sådan. Så skal du bare begynde en fart, i stedet for at det ikke er at så lad os nu lige få styr på den. Så en eller anden Europa bolden, så vi kommer op og score. Jeg vil op og score igen. Ja, kom så, kom så. Vi kan lige nå det. Nej, don't give it to me. Jeg var offside. Sorry, målmand, hvis jeg ramte dig. Du flytter mig, så jeg kommer. Det er måske meget godt. Ej, han er offside for pokker, mand. Det er en vigtig kendelse, ja. Og hold nu op med det der flotteri. Kan du ikke bare få lov til at spille 90 minutter i træk? Det kan jeg sagtens holde til. Det kan godt være de andre kan, men jeg kan. Dommer for bandet bøs, altså. Ej, nu holder jeg ikke kraft dem, altså. Det er det, jeg hader mest ved at spille, hvad skal du sige, når jeg ikke selv styrer hele holdet. Jeg bruger så lang tid på, og meget energi på at løbe efter, ja, bolde og løbe, om man skal kalde det, og så får jeg ikke bolden alligevel, og også failer de sådan en væk, eller laver noget dumt. Så, få nu lige styr på dem. Tak. Hjørne, og så skulle jeg vel aldrig være den heldige mand, der står på stolpen. Men sandt har man ikke stå ved en stolpe. Ja, så skal du jo sparke den op nu, når jeg ikke er deroppe, det er jo klart. Åndssvage lortemål, altså. Godt det der. Par ned med det. Det er sgu det eneste rigtige måde at gøre til mig. I hvert fald nemmest, som jeg går til den her.
så det der med at falde mig, din store spade, altså. Kræft, den op ad bak. Du skal få lige styr på den igen, tak. Nej! Styr på den, sagde jeg. Some potential in this move. A chance for the white man to make some progress here. Ferrer. Montoya. They tried to keep it, but they haven't been able to do that. He's into the challenge. Ref? Tak. Just a quick reminder on EA Sports, the Football League Championship fixture. It's coming up for Ipswich Town. They'll be facing Burnley. Yeah, really looking forward to this one. I think we're going to see some good football. Montoya. Så han er både offside, og han kunne ikke finde ud af bare at gå ind og score, i stedet for at prøve at lave et lidt mærkeligt assist. Kæft, det er hårdt nogle gange at være striker, der åbenbart skal lave assist. Der er en grund til, at jeg godt vil være lone striker. Ej, hvad fanden er det for en træk, det der, mand. Kom for langt ind, har du det der. Kom så. Vi har stadig tid til at vinde. Vi skal altså vinde nogle kampe nu. Det er vigtigt, så vi kan komme ind og sikre os oprykning. Og Megan i hvert fald sikre os plads om at spille mere om oprykningen. De der knockout-kampe ting der, de spiller i championship. Som jeg husker det, der er to hold, der rykker direkte op, og så de sidste næste fire, mener det er. De, hvad hedder, skal kæmpe om oprykningen. Hvis med de hold, der er ved at rykke ned fra Champions League, mener det eller sådan noget. Men det er sådan en pjat med det. Jeg kan ikke helt huske, hvad det er. Jeg kan ikke rigtig noget lige nu, jeg er helt død. Jeg skal vente indtil vi lige... Bare forstyr på den, så bare lunde lidt rundt. Problemet er, jeg ikke særlig god til at lunde rundt, fordi jeg godt vil løbe hele tiden for at fatte på bolden, og jeg kan ikke hjælpe bolden. Sorry, goalkeeper. Lad mig nu komme fri for Panabus. Problemet er også ham, der er min hjælpeangriber, som man skal kalde det, min medangriber ting. Wannabe ting. Han er ufattelig ringe til at lave løb. Og han fatter ikke noget generelt. Altså, når jeg beder ham, når jeg prøver at lægge bolden ind til en assist til ham, eller en assistning til ham, så han kan score, så løber han bare et andet sted hen. Så laver han alt muligt mærkeligt. Også gider han ikke løbe efter bolden. Og, ja, han er bare en gorilla generelt. Så det er op og bare arbejde med ham. Jeg vil godt have en ny striker. Eller en ny medstriker. Gider jeg lige kunne snakke med bestyren. Bestyrer det som at lige købe en eller anden... Det kunne da være fantastisk. Du kan sgu da ikke flot kamp med der, mand. Fucking lorte kamp, mand. Vi har et enkelt skud, der vi ikke engang inden for målrammen. Kæft, det er useless. Har du holdt dig i fanden, mand. Det er noget pis, men sådan er det nu engang. Nå, vi cutter den i hvert fald her, og så, ja, så ses vi næste gang.